Hej og velkommen til Olivers YouTube-kanal. Oliver han har lige lavet en Lego Fidget Spinner, som han lige vil vise. Den kommer lige der, men jeg tror lige Oliver han gerne vil vise, hvordan den virker. Den skal holde her, fordi du ser totalt stor. Mega stor. Ja. Så holder man bare ved den ene side, og så spænder man. Wow, det virker faktisk ret godt, hva'? Ja. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det. Så tager vi den lige her. Så. Og hvordan har du lavet den, Oliver? Det er dig, der har lavet den. Jeg har lavet lidt på den. Ja, så. Men noget med, at man har de her hjul her. Men de er ikke så gode, fordi hvis man kigger herind midt i, prøv det sådan der, så er der sådan en lille dut derinde, og når du holder med dine fingre på den, så kan den ikke rigtig køre rundt. Så man er sådan lidt nødt til at holde det ude i siden. Og så kan man godt spænde det. Men det var lige det. Yep. Hvad er det, man skal huske så, Oliver? Please. Skal man lige huske at like og smide comment below, ikke? No. Nej?